forklarer den. Anton Valder sætter den ind. Scene 1. Take it. Værsgo. Sig mig, har du nogensinde prøvet, hvordan det er at føle sig en smule broke? Tror ikke, du har nogen idé om, hvad det indebærer. Er sikker på, du bare kunne låne. Ja, du er først lige kommet, og du er her kun for en stund. Så sig mig, er du helt sikker på, at du skal hjem med en vogn til Charlottenlund? Ja, ja. Når dig og alle dine veninder i lat, og I ruller ind på barn, råber højt midt om natten. Din måde at være på kunne godt misforstås. Selvom du har attitude, ved jeg, du har mere at byde på. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bag. For du har mange penge, og kun i fine ting, ja, yeah, ja yeah. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bagved. Din fart, men almindelig. Nok lidt mere flabet end ham, du kom ind med. Og du tager ikke bare hjem med en eller anden tilfældig. For du ved jo godt selv, at du ser afsindig godt ud. Når dig og alle dine veninder i lat, og I ruller ned ad Nørrebrogade i en Fiat. Den du fik af din far, da du blev 18 år. Selvom du har attitude, ved jeg, du har mere at byde på. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bag. For du har mange penge, og kun i fine ting, ja, yeah, ja yeah. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bag. Lad mig se det. Bare se, hvad du føler. Ikke hvad du har, tag nu bare den maske af. Og hele sidste uge har jeg prøvet at finde en grund på hvorfor du var helt sikker på, at du skulle hjem med en vogn til Charlottenlund. Selvom du har attitude, ved jeg, du har mere at byde på. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bag. For du har mange penge, og kun i fine ting, ja, yeah, ja yeah. Tag nu bare den maske af, lad mig se, hvad der gemmer sig bag.